Men vi tænkte, vi skal jo også have et eller andet langsomt nummer med, fordi efter alle de der hurtige bebop-noder og toner, så er det godt at slappe lidt af. Og det kan I gøre nu. Det er den eneste punkt i programmet, hvor I kan det. Nej, det er ikke rigtigt. Men det kan I nu faktisk. Fordi Iben synger en rigtig dejligt nummer, som hedder In the Wee Small Hours of the Morning. Så har vi selvfølgelig også noget med, som man endnu bedre kender. Måske, hvis man er til biograf og til film. Jeg har jo programmet, så det er ikke engang en overraskelse. Så jeg kan jo se, hvad der kommer nu. Jeg kan ikke engang lave en joke rigtigt. Men vi har jo overvejet, hvad man har sagt dengang i Østtyskland, hvor jeg kommer fra. Om det var også Rusland, det var det bestemt ikke. Det var så Sovjetunion eller UdSSR. Men her kommer der in den James Bond udgave from Russia with love. Thank you.
Vi kan lige se, hvor meget skal der er i, og hvor meget sauce, og hvad jeg. Det er et nummer, som jeg har købt i Amerika, af en, som hedder Jim Martin. Og han er arrangør og komponist og big band leader der i Amerika. Og han har hele hjemmesiden med alt muligt arrangement. Og det er faktisk ret god musik. Vi synes meget om det, og vi håber, I synes også om den. Sang her i det næste nummer, og det er en gammel klassiker, og den hedder, det kan jo egentlig læse, It's Only a Paper Moon. Sailing over a diamond sea, but it
Der er nogen i orkester, som godt kan lide forskellige sange, så jeg skal jo tage hensyn til alle. De må ønske sig alt muligt, og så skal man prøve at sætte noget fornuftigt sammen. En af de der ønskesange var det næste, Feeling Good. Og så prøvede jeg alt muligt at finde en arrangement, og vi kunne godt lide et. Men den bliver sunget af Michael Bublé. Bublé, tror jeg hedder den. Michel Bublé. Men han er jo en mand, så nogenlunde. Og så er det nogle gange svært for en dame at synge de der mandstykker, fordi de ligger tit højere. Damerne synger lidt lavere, så det kan de godt lide. Og så sagde vi, eller Iben sagde, jeg kan gøre det alligevel. Så, og det gør hun også nemlig rigtig, rigtig godt. Den der feeling good. Men det er altså en udfordring for sådan en sangerinde. Det skal I bare vide. Og hun gør det rigtig fedt. Og så kan jeg også sige, at vi har faktisk fået en ny pianist. Lene på klaver, og I må gerne give en hånd. Det er hendes første koncert. Yes, feeling good.
It's a new dawn, a new day, a new Det næste nummer er igen fra ham, Jim Martin. Han har også selv skrevet det og arrangeret det. Main Street News. Jeg håber ikke, det er fake news. Men det er i hvert fald noget nyt. Og selvom man kunne tænke over det amerikanske politik, hvad man har lyst til, er ikke alt dårligt, der kommer fra Amerika, synes jeg. I hvert fald ikke den slags musik her. Den kan vi godt lide. Og vi har igen Andreas Børdier med på... We'll be right back.